Jeg har købt en hue, og så har jeg luret på, hvordan den her strikket hue, den kunne være så super elastisk her i kanten, på trods af, at det ikke er rent uldgarn. Og ved et nærmere eftersyn, når man så går herind på vrangsiden og kigger, så er der simpelthen trukket elastikbånd igennem kanten. Og det vil jeg så også lige gøre her på min håndstrikket hue, så den også kan få en max elastisk kant. Den har jo i forvejen en kant, der godt kan give sig, men den har også det, jeg synes er en kant, der godt kan ligne, at den flaner en lille smule. Den sidder i hvert fald ikke helt vildt godt til på min datters hoved. På den købte hue, der er der bare brugt sådan en sort, tynd elastiktråd. Det, jeg vælger at bruge her, det er den her, der hedder Knitting In. Og jeg har ikke tænkt mig at strikke den ind. Jeg har simpelthen tænkt mig at sy den igennem huens kant flere steder, sådan så den får en omgang for neden, måske to omgang hver sted. Det skal jeg lige vurdere, når jeg syr den i, men så får den både en omgang her i den nederste kant, en omgang her og en omgang her, sådan så den ligesom får et lidt bredere bånd, der er lidt mere elastik i. Så det vil jeg lige vise, hvordan jeg gør. Tråden, den er ret tynd, men her der har jeg valgt at tage fire tråde sammen. Og så tager jeg lige for syns skyld en lidt tyk nål, så du kan se, hvad jeg laver. Sådan her. Jeg binder ingen knude hernede, fordi det jeg gør til sidst, det er, at jeg binder trådene sammen. Så jeg finder lige der, hvor jeg synes, der er midt bag. Og der er det jo selvfølgelig herom, hvor jeg har mit opslag og aflukning. Og det kan jeg tydeligt se, at jeg har her, fordi der har jeg en endehæftning. Og det jeg så gør, det er, at jeg hernede i mit italienske ribopslag. Og hvis du følger denne her video, så tager den dig til, hvordan du laver et italiensk ribopslag. Og der viser jeg den både med til en ret en rang rib og til to ret to rang rib. Sådan der. Jeg syr altså bare ind igennem. Og det her, det er ikke det hurtigste arbejde. Der må man lidt ligesom når man laver montering og hæfter ender, have lidt tålmodighed. Og jeg kan allerede se det for mig nu, hvordan der i kommentarfelterne står, når det er sådan noget knitting in, altså strik i elastik. Hvorfor strikker du det så ikke bare i? Men det gør jeg simpelthen ikke, fordi det bliver at se. Altså det bliver simpelthen at se. Og det er ikke pænt. Jeg har engang for mange, mange år siden strikket noget med ind i et par sokker i lægen, fordi jeg ville have, den skulle blive op. Og det blev ikke pænt. Men det, jeg har gjort på blandt andet et design, jeg har lavet for Mohair by Canard for, ja, det vil snart en 3-4 år siden, hvor jeg lavede sådan en sommerbluse til dem, det er, at jeg syr det her tynde, tynde, gennemsigtige elastik gennem ribben, og jeg har jo selvfølgelig også en video på, hvordan jeg gør det på sådan en sommerbluse, hvordan jeg har syet den i halsen, hvis halsen den bliver lidt for stor. Så hvis du igen lige følger det lille i herop, så tager den dig til den video. Og der er det nemlig et lidt tykkere elastikbånd, jeg har brugt. Men den her gang der har jeg valgt det her tynde her, og det har jeg af flere årsager. Men den absolut vigtigste årsag, det er, at jeg selv ligesom med det tynde elastik kan beslutte mig for, hvilken tykkelse jeg vil sy med, hvor meget elastik det ligesom er, jeg skal bruge i mit projekt. Og i huen her, der synes jeg jo, at jeg skal bruge lidt. Så. Og jeg syr bare så langt ned i kanten, som jeg overhovedet kan komme her. Og jeg kommer til at sy. Jeg viser kun den første omgang her. De næste to omgange, dem viser jeg ikke, men jeg vil lige vise, hvordan at jeg binder trådene sammen til sidst, fordi der er ikke den store magi i det, men jeg ved, at der er nogen, der vil spørge, hvordan binder du dem sammen? For man kan jo ikke, der er ikke noget, man kan hæfte her. Hvis man hæfter det her, så travler det op. Og man kan ikke, ligesom man gør, hvis det var et bredt elastikbånd, så kan man ikke bare sy hen over det, fordi det bliver det ikke bedre af. Det kommer det ikke til at holde af. Det her der er man simpelthen nødt til at skal slå en knude. Og det vil jeg vise, hvordan jeg vil gøre, og så vil jeg vise, hvordan jeg efterfølgende lige trimmer kanten. Sådan her.
Og det er her helt ude i kanten, så langt ude i kanten jeg kan komme, at jeg syr. Og nu er jeg ved at være ved omgangsstart igen. Skulle man sy igennem hver evig eneste af dem her? Ikke nødvendigvis, men lige præcis hernede i kanten, i den nederste kant, der synes jeg, det bliver pænest. Hvis ribkanten den nu skal foldes op, lige nu der gør jeg jo det her på rangsiden, så er det faktisk vigtigt, at du gør det på retsiden, der hvor den skal foldes op, sådan så at det, der kommer til at vende ud af, når du har foldet din hat op, at det ligesom ikke får sådan en elastikkant her, fordi det kan jo godt måske komme til at ses, i hvert fald der, hvor knuden er. Men nu, den her, den skal ikke foldes op. Det er bare sådan en rib-tubehue til min datter. Sådan her. Og jeg har jo strikket den selv, fordi jeg opdagede, at den, jeg havde købt, som der også er meget pæn, den er der flis indeni. Og jeg har ikke lige lyst til, at mit barn, hun skal have mikroplast på hovedet. Det er der flere årsager til. Den behøver vi ikke at komme ind på. Det styrer man selv, hvad man synes, at man skal gøre ved ens børn. Jeg bestemmer ikke, hvad man gør. Så hvis du synes, flis er fedt, så er jeg helt fint med, at du synes det. Jeg synes det bare ikke. Sådan der. Jeg strammer den lidt mere. Fordi det var det, vi gerne ville have. Vi ville gerne have, at den her rib her, den ligesom blev lidt mere elastisk. Kan I allerede se det nu? Begynder den ligesom at lægge sig lidt mere pæn, ligesom den købte. Den købte, den var jo så også en to ret, to vrang rib. Jeg har valgt at lave en ret, en vrang rib, fordi det kan jeg faktisk bedre lige til huer, når de så lige bliver spændt lidt ud, når man har dem på. Tilbage til knuden. Nu er jeg nået til at have den elastik fasthed, jeg gerne vil have. Så holder jeg godt på det, lige en lille centimeter længere end der, hvor jeg havde planlagt det. Og så står jeg en kællingeknude. Kender I den? Ellers så skal I nok få den i langsom gengivelse lige bagefter. Strammer godt til. Og så tager jeg min saks her. Og så trimmer jeg. Og jeg holder lige lidt ud, så du ser, hvor jeg trimmer i forhold til knuden. Knuden den ligger lige der. Jeg trimmer ikke helt op til. Jeg går lige cirka sådan en halv centimeter fra. Strammer ud i elastikken. Sådan der, fordi så trækker den sig ligesom ind igen. Og så prøv at se her. Den ligger lige der. Du kan godt se, at den lige pipper lidt ud der. Men ellers ikke. Sådan der. Så har jeg strammet den til. Så kan jeg faktisk sidde nu her. Trænger den virkelig til en elastik mere? Eller var det her fint nok? Det er også en af årsagerne til, at jeg begynder nede i kanten. Det vil jeg sige, at jeg synes godt lige, den kunne have en elastik heroppe også. Så den ligesom får et lidt bredere bånd, der er elastisk. Så. Glem ikke at give den her video her en tommel op, hvis du kunne bruge det her tip. Og tusind tak, fordi du så med. Del den med alle dine venner. Alt det, du vil. Det sætter jeg stor pris på. Og skriv endelig en kommentar her under videoen. Nedenunder, hvis du scroller, hvis du ser med på telefonen, så scroller du lige helt ned i bunden, så kan du tilføje en kommentar om, hvilken type video du gerne vil se næste gang. Er der en teknik, du ønsker dig? Måske har jeg den allerede. Og så sender jeg dig bare et link med den. Men måske har jeg den ikke, og så bliver det en af de næste videoer, jeg laver. Ha' det rigtig godt. Hej hej.